for at snakke om, hvordan det er at være praktikant og praktikantvejleder i GUBM. Og jeg vil præsentere Line, som er 23 år og som er DSO-specialist i GUBM Nexus i afdelingen Addressable Content. Der sidder jeg sammen med Mathilde, som også er DSO-specialist. Og ja, du er praktikansvarlig vejleder nu, men har selv været praktikant, ligesom jeg selv har. Ja, og vi har fået til opgave at besvare nogle spørgsmål, så det vil vi begynde med. Og Line, vil du trække en? Tag den første. Yes. Okay. Hvis du kunne give mig et råd med i min videre karriere, hvad skulle det så være? Jeg tror, det råd, jeg vil give dig, som er noget, du allerede udfylder til UG, det er at være social og nysgerrig og virke engageret i det, du sætter dig for. Så det vil jeg helt sikkert sige, du kan bruge i det videre liv. Det er meget godt råd. Hvorfor har du valgt at blive praktikant, Line? Praktikant. Praktikant. Jeg valgte at blive praktikant. For det første, det er obligatorisk på mit studie. Jeg læser multimediedesign. Og jeg er rigtig glad for, at det er obligatorisk. Ja. Og cyklet rundt, fandt GUBM, fandt en stilling, som jeg synes lød super spændende. Og så var det faktisk, da jeg sad til min samtale, at jeg blev helt suget ind i det. Der kunne man allerede mærke team-ånden, da jeg sad til den samtale. Ja, og så tror jeg bare altid, at jeg synes, det var fedt at være en del af et større sted eller et bureau. Hvad betyder det at have en ansvarlig og være praktikansvarlig? Det betyder, at man tager sig godt af sine praktikanter, man sørger for, at de har det godt og bliver en del af teamet. Og så er det også at få vist, hvad det er, vi kan i GUBM, og få givet opgaver, så man finder ud af, hvordan det er at være her og arbejde her. Og ja, det tror jeg er det. Hvordan vil du beskrive vores samarbejde? Jeg vil beskrive vores samarbejde som værende virkelig, virkelig fedt. Vi er både vi er virkelig, perfektionistiske, og vi er engageret i det, vi laver, men vi kan også lave sjov med hinanden. Ja. Det synes jeg er fedt. Vi kan være med til sociale arrangementer sammen, men vi kan også være alvorlige over for hinanden. Det er virkelig rigtigt. Hvad tænker du? Ja, så tror jeg også sådan, det er jo også på det sociale plan, vi har det sådan. Men også på det faglige, så føler jeg, at vi har en helt vildt god sparring med hinanden. Der er ikke nogen dumme eller pinlige spørgsmål. Det er der ikke. Der er plads til det hele. Ja. Og det synes jeg er helt vildt vigtigt i sådan et samarbejde. Ja, 100. Også fordi vi er et lille team. Så det er alfa og omega. Det er alfa og omega. Hvem rammer først dansegulvet? Det gør vi. Det gør vi sammen. Ja. Det gør vi meget sammen. Det er sådan en ting. Ja, det er faktisk en ting. Ja. Hvis der er ikke gang i det, så skal vi lige ud. Så skal vi lige ud. Og skal vi ud og sætte gang i det. Så vi for, at der kommer gang i det. Ja. Ja, præcis. Ja. Genialt. Hvem græder først til en romantisk film? Ja. Altså med far for at gentage sig selv, så er vi begge to også nogle lidt tuder. Ja. Lige så let der er til latter, lige så let der er til tårer, tror jeg også. Helt vildt. Helt vildt. Ja. Du er ligesom bare, at vi skal tænke på en film, og så kunne det begynde. Eller så ser YouTube-videoer af et eller andet Britain Got Talent eller sådan noget. Ja. Ej, det er virkelig sandt. Det er virkelig sandt. Ja. Den der er vi begge så. Ja. Helt klart. Nok lidt rørte mennesker. Ja. Men altså, vi har stadig vores første film sammen til gode. Det har vi. Så man kunne godt teste ud en dag. Det synes jeg, vi skal. Hvem græder først? Ja. God idé. Det synes jeg, vi skal. Så kommer vi tilbage til jer. Ja, vi vender tilbage. Vi vender stærkt tilbage. Ja. Hvor græd og grin og græd og gråd. Ja.
Er der noget sjovt eller personligt, du har lyst til at spørge dine makker om? Hvis du kunne rejse hvad som helst sted hen? Ja. Hvilket som helst sted. Hvor skulle du så hen? Og med hvem? Du må ikke sige Disneyland. Disney-turné. Nej, jeg... Disney World så. Disney World. Så hvis jeg havde en flybillet, så ville jeg tage en uge til New York med min kæreste. Bo i centrum, se Times Square. Skyline fra vandsiden, og ja, det tror jeg vel. God dag. Så god. Fedt. Hvad er den her? Var det god? Det er god. Hvem er den mest perfektionistiske af os to? Det er vi jo også begge to. Ja, så vi ligner meget hinanden der. Det er helt vildt. Ja. Ja. Men det er jo også noget, vi bruger meget i vores arbejde. Ja. Altså nogle gange så vores arbejde er jo at kigge i ting ned til mindste pixels. Altså til hver enkelt lille pixel. Ja. Så er vi også begge to meget kreative. Som der er vi også perfektionister. Ja. Perfektionistiske. Der bliver strikket lidt og hæklet lidt og... Lollet negle. og sådan lidt. Ja, fantastisk. Hvem er den mest kreativ? Ej, wow! Det har vi næsten. Det er kedeligt end at lære for andre. Det er vi begge. Ja. Det er vi begge. Meget kreative. Ja, faktisk meget kreativ. Deler mange kreative ting. Ja. Hvilket er fedt, så kan vi udvikle os jo. Ja. Sammen. Hvem forlader festen sidst? Det gør jeg. Det gør du. Det gør du. Du har også langt hjem. Jeg har langt hjem, og så er jeg lidt mormor indeni. Godt lide at være hjemme og gode tider. Ja. Men du går ikke tidligt. Nej, jeg er der. Altså, Jeg er der. du bliver ikke længe om fredagen til fredagsbar, men hvis det snart der er en fest, Så får den. der har der været en fest faktisk, hvor jeg er gået før dig. Det er rigtigt. Ja. Men jeg er nok den, der forlader festen sidst. Ja, det er du. Jamen, det var det, Line. Tak for, at du lærer dig bedre at kende. Ja, i lige måde. Det har simpelthen været så godt. Ja. Skal vi tage et billede? Lad os tage et billede. Lad os tage et billede. Spændende. Spændende. Jeg håber, jeg kan blinket. Nej. Sker der noget? Der sker noget nu. Yes, hvor godt. Skal vi høre det? Der. Ja, det er godt. Fedt. Så. We did it. We did it. Fedt. Ej, vi skal gøre noget nu? Vi går ud igen. Yes!